CSL. Goddag og velkommen til denne første rigtige livestreaming her efter sommerferien. Håber alle har haft en god ferie og er klar til at vende tilbage til det virkelige liv, hvis man kan sige det på den måde. I denne live transmission, der vil jeg gerne præsentere et nyt samarbejde, jeg har lavet i sommerens løb her, med en, der hedder Dorte Olsen. Dorte, hende mødte jeg tilfældigt til et kaffemøde på et online kaffemøde via Zoom her i løbet af sommeren, og vi har besluttet at lave et samarbejde, så vi kan prøve at se, om vi kan få et eller andet op at stå, så vi kan få nogle emner ud over rampen, hvis man kan sige det sådan. Det er Dorte, der står for det indholdsmæssige på den her kanal, og i det her samarbejde, og jeg skal stå for den tekniske afvikling af alt det her. Så vi har meget høje forventninger til, hvad der kommer til at ske her i den nærmeste fremtid. Men man kan allerede nu gå ind og kigge på vores YouTube-kanal. Linket er i beskrivelsen her, så I kan se det bagefter. Men det er i hvert fald noget af det, der kommer til at ske, og der ligger allerede en del videoer, I kan underholde jer med derinde. Og hvis du ikke kender mig, så er mit navn Ejner Risensen. Jeg har en lille kanal her, der hedder CSLive.dk, og jeg prøver på at lære virksomheder og især mennesker over 50, hvordan man bruger den nye teknologi, så man kan anvende den med lethed, så man ikke har så stor vanskeligheder ved at bruge den. Mange har brug for det i dag, og det er noget, som jeg kan se alle også kan få stor gavn af. Så det er det, jeg laver her på kanalen. Og hvis I har kommentarer, så kan I skrive dem i kommentarfeltet, og så vil jeg svare på dem efterhånden, som vi når frem her, hvis der er tid til det. Så, samarbejde altså med Dorte Olsen fra Malaga i Spanien, og vi kalder det samarbejde for Dorte og Ejners Univers, og altså jeg står for den tekniske del af alt det her, og vil nok ikke være den, der er mest synlig. De live ting, der kommer, der kan det godt være, at vi er begge to på nogle af de ting, der bliver lavet, men ellers er det Dortes indhold, og det er Dortes kanal, og så prøver vi at se, om vi kan få et eller andet godt ud af det her, og det er jeg næsten helt sikker på, at vi kan. Det er i hvert fald startet godt indtil videre. Du har fundet ind på Dorte og Ejners Univers her på YouTube, og det håber vi bliver en spændende kanal. Når det hedder Dorte og Ejners Univers, så er det fordi Ejner er den tekniske part af det her, for jeg er ikke interesseret i teknik, men jeg er meget interesseret i livet og i budskaber og i at hjælpe mennesker. Og det er baggrunden for at lave den her YouTube-kanal. Så det du kan møde herinde, det er erfaringer fra et langt liv. Jeg er født i 62, og jeg har aldrig stået tilbage for at tage livets udfordringer op. Så mit liv har været sammensat, eller er sammensat af rigtig, rigtig mange ting. For så vidt så skal det ikke handle om mit liv. Det skal handle om dig. Hvad er det, du har brug for en hånd til? Hvad er det, du har brug for noget viden om? Et godt råd om? Eller ja, har du et spørgsmål? Så kom med det. For en del år siden, way back, var jeg på Kreta sammen med en veninde. Og der så vi en stor sten ude i vandet, og helt spontant så sagde jeg til hende, en dag så vil jeg sidde på en sten, så kan mennesker stille mig et spørgsmål, og så skal de gå væk fra mig igen. Jeg sidder ikke ude på en sten, men jeg er tit ved vandet og kigger ud på sten, og så kommer det op i mig. Så nu sidder jeg her i min gule stol, som er symbolet på en sten, og du kan stille mig spørgsmål. Så vil jeg kigge i min kæmpe erfaringsbank, og så vil jeg gerne spare med dig. For jeg kan ikke give dig svaret i dit liv, ligesom der ikke er nogen, der kan give mig svaret i mit liv. Men ved dialog og ved åbenhed, så kan vi komme frem til at mærke, hvad er det, der er godt for lige præcis dig, for nogle andre,
for mig. Og min vej hertil, den har været præget af mange ting. Den har været præget af, at min mor og jeg kom fra hver sin planet. Sådan har jeg oplevet det. Det har jeg skrevet mig ud af, og jeg genfandt i den grad kærligheden med min mor og til min mor, inden hun døde. Og i dag kan jeg se, at alt det, jeg var så vred over, det faktisk er gaver, der kommer til mig i dag. Jeg har også været igennem angstforløb som ung. Jeg har været gift, jeg er blevet skilt, jeg har dejligt mange børn. Jeg har haft mange unge mennesker igennem vores hjem, mine hænder, om man så må sige. Fordi det kan handle om, det er, at vi indimellem har nogen, der tør tage et medansvar og lige at støtte op. Og det er det, som vi rigtig, rigtig gerne vil med Dorte og Ejners univers. Jeg vil gerne komme med nogle eksempler, noget viden hen ad vejen, og så vil jeg tilbyde en hånd i din ryg, hvor du kan komme med dine åbne spørgsmål i et lukket forum. Det forum, det er på timebasis, kun dig og mig. Så kan man vende de udfordringer, de tanker, de problemstillinger, der måtte være i dit liv lige nu, for at du vil føle dig mere glad, kan komme over den næste hurdle, kan komme ud af sofaen, ud af døren, videre med business, videre med kærlighed, hvad der end fylder dig. Så jeg håber, at der er mange, der vil følge med her på Dorte og Ejners univers og profitere af vores erfaring. Og Ejners erfaring, den er kæmpe inden for IT, og Ejner udbyder faktisk nogle kurser omkring Zoom og det at være på YouTube osv. Og ligesom Ejner har en geschæft ved siden af Dorte og Ejners univers, så har jeg også min passion for at passe godt på os selv, passe godt på jorden, passe godt på hinanden. Og det gør jeg ved at have adgang til Newskins platform. Og det er der nok ikke nogen omkring mig, tæt omkring mig i hvert fald, der er i tvivl om. Men det står alle mennesker frit, og de ting skal ikke fylde her på Dorte og Ejners univers. Men jeg siger det for at lige præcis at afmystificere. Og afmystificere, det er det vi gerne vil. Vi vil gerne afmystificere det, der ligger imellem det spirituelle og det at leve mere, jeg er sgu bare i hverdagen-agtig. Så ja, men velkommen til. Vi er i hvert fald super, super, super spændte, hvor det bringer os hen. Så jeg håber, at I vil følge med derude. Rigtig dejlig dag vil jeg sende til jer alle sammen. Og kan lige sige, at jeg sidder her i Spanien i 34 grader, og Ejner sidder i Faxe i lidt mindre grader. Så ha' det dejligt. Vi ses på kanalen. Hej. CSL. CSL. Det var så Dortes egen præsentation. Jeg synes, det var lidt nemmere at lade Dorte selv fortælle lidt om, hvordan og hvorledes det hele det hænger sammen, og hvad det er, vi gerne vil. Og hun var lidt omkring begge dele her. Så stadigvæk, hvis du har nogle spørgsmål, er du velkommen til at stille dem her i chatten, eller skriv en kommentar eller spørgsmålene der, hvor du kan gøre det lige under videoen på YouTube, når vi er færdige med den lille stream her. Og så skal jeg lige sige, at der er stadig en del, der spørger om, hvordan jeg laver det her med grafik og alt det, der bliver lagt på tekster osv. Og det gør vi med det, der hedder Ecamm Live Pro. Ecamm Live Pro, det er et podcasting software, der er for Mac only.
Så det vil sige, at du skal have en eller anden form for Mac-computer for, at det kan køre. Og det er deres computer, det handler om. Man kan ikke bruge det fra sin mobiltelefon, og det kan heller ikke bruges fra en iPad, uanset hvilken version af iPad'en man så end må have. Så det er et program, der bliver installeret, og man har mulighed for at prøve det af. Man kan få en 14-dages gratis prøveversion af den professionelle udgave af programmet, hvis man bruger det link, der er nævnt her. Og linket, det ligger også ude bagefter, så I kan trykke direkte på det, når I går ind på YouTube og ser videoen her. Så prøv at se, om det er noget, I kan bruge til noget. Hvis I har en Mac-computer, så er det bare at downloade det og installere det. Så har I 14 dage, hvor I kan lege med det her broadcasting software. Det kan også bruges til mange andre ting. Man kan bruge det til at lave podcast med. Man kan også lave det til at optage videoer med og redigere videoer direkte i eCam. Så der er mange muligheder i det her, og det er et virkelig godt program, så jeg kan kun anbefale at prøve det af, hvis det er noget man er interesseret i det her. Så er vi nået til vejs ende i denne her første rigtige live efter sommerferien. Her er der Ejner Essensen, der siger tak for nu. Jeg har ikke mere i denne her omgang, så jeg vil runde det her af nu, og hvis I er klar derude, så får I som sædvanligt lidt musik til at danse af på. Så det kommer her. Tak for nu, og på gensyn. Jeg håber, vi ses igen inden så længe. Jag kan aldrig glömma när jag fick frid med Gud och blev klädd i högtidsskrud som en Jesu Kristi brud. När mitt hjärta renat blev ut i Jesu dyra blod och han gav mig liv, ja liv